Den kunne se ind på dig. Nu er det, jeg skal nødt. 49. Nej. Det er Henrik var stiv, hvad sker der for det? 86. Ja. Det er fandme det kunne det drikkes på det her. 59. Nej. Mor. Nummer 2. Ja. Så Nu er det tæt på. 28. her. Og så kom nummer 55. 42. Nej, 55. 38. Så tog der 55. 42. 57. Oh my god! Hvad så gør? Så du må selv vælge nummer 40 eller nummer 1. Nej. Nummer 1. Ja! Så vil vi godt lige vide, hvad Er du glad? Hvad er det næste? Det er nummer 40, og så er jeg banko igen. Kom så! Næste nummer. 62. Det var ingen af os, der